Velkommen til Klinisk Tandtekniker Ole Kumang Sønderbæk. Klinikken er beliggende på Nørrebrogade 251. Den har eksisteret siden 1933 under navnet Abels Tandteknik i familien Abels regi. I en kortere årrække med navnet A+B Tandteknik, indehaver Bjørn Zoega. Jeg, Ole Kumang Sønderbæk, har været den lykkelige indehaver af klinikken siden 1993. Den er indrettet med et hyggeligt venteværelse, hvor gode mennesker mødes. Alt protesearbejde bliver udført med omhyggelig omtanke og præcision. Jeg udfører selv arbejdet på eget laboratorium med ganske få underleverandører. Der er overenskomst med kommunerne, og tilskud fra Danmark gives. Kom forbi Nørrebrogade 251 eller ring på telefon 35 83 41 11. Få et gratis kontroleftersyn af din tandprotese. Farvel, og tak fordi du lyttede med.